velkommen til den her video. Jeg spiser lige nu, så hun får lov til at snakke. I dag skal vi lave en yoga challenge, og Mathilde har valgt billederne. Jeg er lige så stivbenet som en kamel. Ja. Lige så stivbenet som en pony. Ja. Så her er den første udfordring. Jeg kan lige mærke til, hvordan hende der hun sidder. Hende der den blå. Hvor nemt det ser ud på hende. Godt. Lad os bare sige, at vi prøvede den der en gang, og jeg faldt bagover. Okay. Sådan der op med en ansigt. Sådan der, og sådan der, hvor man skal tage screenshot. Det kan jeg ikke. Ja, den næste udfordring. Den har jeg ikke set. Det er den her. Der skal vi op og stå. Det er det her. Det er meget svært. Ja, nu skal man lige tage lidt op. Og så ben, det skal hele her. Vi står altså kun på et ben. Jeg vil gerne lige med en strømper i, hvis den skal være. Sådan. What the fuck? Kan jeg sgu da ikke? Så der. Ej, min ben ryger ned. Ja, det kan vi. Okay, det var faktisk nemmere, end jeg lige havde regnet på. Så tager vi lige den her ned. Skal det mere mindre. Støv op igen? Ja. Ej, det er løgn det der. Det har du bare valgt. Så skal vi det her. Hvordan fanden gør hun? Hun tager det der ben op. Hold kæft. Det kan jeg sgu ikke. Det tror jeg heller ikke, jeg kan. Mathilde starter. Ja. Jeg skal ikke holde fast i mig. Ja, den gjorde det. Til mig. For helvede min ryg. Min fod. Ja, sådan. Det kunne I get it. Nu skal vi ligge ned. Godt. Ja, den er meget nem. Nej. Jeg må lige se den igen egentlig. Okay. Okay, jeg skal bare op sådan her. Jamen, det sgu. Det sgu sådan. Ja, det gør jeg også. Du skal helt tilbage. Det strækker i min mave. Ja. Nå, godt. Au. Det kunne vi godt. Jeg kunne tage min strømpe. Så skal vi den her. Og Jasmin, hun ser for tabt ud. Okay, Mathilde, hun har kort ben og lange arme. Det er ved mig, så det bare. Det kan jeg sgu da ikke. For jeg fik krampe. Det kan ikke noget. Du skal også læne dig forover. Jeg kan sgu da ikke lade mig mere forover, end jeg allerede gør. Sådan. Au! Nej, det kunne Jasmin ikke. Det jeg kunne har for kort arme. Mathilde, hun har lange arme og kort ben. Jeg har lange ben og kort arme. Og så skal vi op og stå. Og det er bare den her. Men den springer vi over. Den har vi allerede lavet. Nej. Det er fucking klamt. Hvordan fanden kan hun få sin fod ud? Det er simpelthen så klamt. Mathilde starter. Ej, det er simpelthen så klamt, det der. Og den kage, det kan jeg ikke. Det er nemt nok. Tænk lige på mit knæ, mand. Ja, jeg har dårlige knæ, det kommer til at gå rigtig godt. Ja, jeg spiser lige her, og den løber ud. Lækkert. Nå, det var faktisk meget nemt. Jeg behøver ikke holde fast i min fod. Hold kæft, jeg har fået krampe i bagloven. Au! Ej, du fik mig til at spille på min gips. Flyt dig. Jeg har fået krampe i låret. Flyt dig! Au, mit lår! Det næste, vi skal... Det er... What the fuck? Det er ikke mig. Nej, det mener du ikke seriøst, det der, vel? Det vil du bogstaveligt tale, det kan mig til. Okay. Det næste, vi skal lave, det er den der oppe ved det der kryds der. Det kommer ikke til at gå godt. Mathilde, det vil du seriøst ikke have mig til det der, vel? Hvad vil jeg have dig til? Vi skal bruge det her billede. Du vil seriøst ikke have mig til at lave den der.
Det er nemt. Det ligger sådan her. Hvad var det? Du skal have det ene ben op i luften, det andet skal du stå som en trekant med. Hvordan fanden kan du? Du gør det... Nej, du gør det faktisk rigtigt. Flyt dig. Er det op? Den skal jo pege lidt nedad. Ja, du skal stadig flytte dig. Okay. Jeg kan godt. Se, jeg får lidt tættere på den. I can do that. I can do that. Du skal være strækben, du. Man kan se min mave. Jeg ligger. Jeg har ikke gang nok arm. Jeg har ikke gang nok arm. Det er sådan her. Au! Du skal ikke sådan her. Og så skal du have det her ben. Nå. Så forstår jeg det. Ligesom du ligger i plankeagtigt. Ej, den gik ud. Godt. Nej, den gik ikke ud. Nå. Okay. Wow, igen så. Videre i livet. Jeg har ikke nok liv til det der. Min telefon er ved. Dam. Godt, den der gider vi ikke til. Nej. Det kan jeg. Nej. Den øverste. Hvordan var det nu? Nå ja. Ligesom man går op sådan her, og så bare rundt her. Nå, det er sgu da nemt. Ja. Videre. Nu er det min tur. Nu ser du, at jeg gerne vil. Må jeg få en hovedpude? Så skal vi gå! Nej, jeg prøver lige hurtigt. Vi kan altså klippe det sammen. Du skal strække ben. Det skal du kunne. Der står en stol i vejen. Au. Nå. Ja, det var alt for den her video. Ja. Husk at like, kommentere og abonnere. Så vi ses bare i vores næste video. Hej hej.